Velkommen til Scottish 2018. Vi er kommet til video 17, og der skal vi lege videre med de totrin avet om, som var med i video 16. I dag skal vi faktisk veksle imellem og danse ret om og avet om. Og det behøver jo ikke at være sådan, at man på forhånd aftaler, at man skal ret eller avet om. Det skal damen kunne mærke på herrens føring, så nu viser vi lige forskellen på at føre damen ret om og avet om. Så når man skal ret om, så skal herren jo ind foran damen. Det mærker hun ved, at jeg lægger mig en lille smule frem foran damen, og jeg er klar til at komme ind foran hende. Om på ryggen, der sker der det, at når vi står ved siden af hinanden, så har jeg armen helt heromme, men når jeg går ind foran hende, så tager jeg selvfølgelig armen med mig, så vi kan få en god, lige fatning. Når vi skal avet op, så bruger jeg faktisk hele det andet af de to chassé-trin på og markere, at damen skal ind foran mig. Det kommer til at se nogenlunde sådan her ud, så siger jeg 1 chassé og 2 chassé. Så kommer damen ind foran mig, og så kan vi begynde totrinene der. Ja. Når man danser ret om, har man måske sådan en åben fatning. Men når man danser avet om, så er det en fordel at komme en lille smule tættere på hinanden, og en lille smule mere til venstre for hinanden, så jeg kan styre damen lidt rundt mod hendes højre skulder, og hun trækker tilsvarende i herrens højre skulder. Så kommer fødderne også til at stå en lille smule tættere nede under os, end de gør, når man danser ret om. Ja. Men nu viser vi lige, hvordan man danser totrin ret og avet om, og så kan I jo se, hvordan det foregår med den føring her. Der er jo ingen, der siger, at man skal danse chassé-trin hver gang. Man kunne jo springe det ene sæt chassé-trin over, så man faktisk får 12 totrin i træk, hvis man har lyst til det. Det har vi lige nu, og prøver det. Hvis man vil lege yderligere, så kan man jo også vende, uden at man har chassé imellem ret og avet om. Så betyder det bare, at når vi skal fra ret om til avet om, at jeg danser med damen med ryggen i danseretningen, så jeg lige kan køre den anden vej rundt. Og når vi så skal vende igen, så danser jeg lige sådan med damen udad lidt i danseretningen, så jeg kan komme til at danse rundt den her vej. Ja. Vi prøver lige at køre en tur på den måde.
jeg kom til at sige noget forkert lige før, fordi at, det er rigtigt nok, når vi skal vende fra ret til avet om, at vi sætter damen med ryggen i danseretningen. Men når vi skal den anden vej, så sætter man selvfølgelig herren med ryggen i danseretningen. Sådan her. Det gjorde vi også på videoen lige før, men det var ikke det, jeg fik sagt. Tusind tak for i dag. God fornøjelse. Thank you.